er forældre til børnene op på skolen, og vi står her, fordi at der ikke er sikker skolevej. At de skal have hjælp til at komme over, fordi bilisterne stopper ikke her. Respekterer bilisterne jer så? Ja, for det meste, når vi først går ud, men altså, de stopper ikke for børnene, hvis det er sådan, de står her selv. Ja, kommunen har jo da forbedret krydset, men det er I ikke tilfreds med forbedringen? Overhovedet ikke. Som du måske så før, så er der jo biler, der kører meget stærkt henover stadigvæk. Altså, det vi gerne vil, det er jo, at vi får noget, som får bilerne til at standse, og ikke bare køre lidt langsommere. Og det vil ganske enkelt sige, det I ønsker et lysreguleret kryds? Vi ønsker en trykknapregulering, så man kan trykke for at komme over, ikke et decideret lyskryds. Bare en sikker overgang til børnene. Og så har I arrangeret sådan en vagtordning her om morgenen? Ja, for jeg tror, den er efterhånden 6 år gammel. Startede vi nogle forældre op for at få vores børn sikkert over vores morgenpatrulje her. Og vi er omkring 14 voksne, som på skift står her om morgenen. Så har vi så de seneste år fået suppleret med 6. klasserne op ad Ravnebjerget, hvor børnene også skal over. I har lavet en undersøgelse, ikke sandt? Ja, i december måned, hvor der var mørkt, og i maj måned, hvor der var lys, undlod vi at stå her i en uge, hvor vi så stod og talte alle de biler, der kom. Og det er jo kun cirka en tredjedel af bilerne, der holdt tilbage, når der stod børn ved overgangen. Og det er derfor, vi mener, det er vigtigt med et reguleret overgang. Hvorfor har kommunen ikke fulgt ønskerne fra de lokale i Søvig? For det første vil jeg sige, at det er en fantastisk opbakning, der har været derude, og fordi de står vagt hver eneste morgen. Men med de spørgsmål omkring, hvorfor ikke vi har gjort det, det er selvfølgelig også noget med økonomien at gøre. Og for det andet, så mener vi faktisk selv, at den forslag, som der nu er udført, og at den også virker, vi er ikke enige med dem i, at det ikke virker. Det har vi dokumentation for, men vi går også i gang med at efterkontrollere, om ikke det er som det er. Fordi folk kører altså mere langsomt ud, det kan vi ikke. En anden ting, det er det jo, at der var afsat 300.000, og hvis vi skulle indføre så vidt egentlig det, de ønsker, en trykknapsystem, som de selv siger, jamen for det første kan det ikke lade sig gøre at lave den i krydset, og hvis det skulle indføres, så skal den laves længere op mod krogen, og så tror jeg på, at vi får nogle passager deroppe, som det er uhensigtsmæssigt. Det vil sige, at man vil ikke bruge det trykknapsystem. Børnene, de går ikke 100 meter længere ned ad vejen for at komme over. Det tror jeg ikke på.